Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til Fortnite. I dag der er vi en troldmand, og vi skal ind i Artipshop. Og så trykker vi. Og så trykker vi her, support creator, skriver Foxy en accept for et flueben, og bum, så står du derop. Simpelthen fantastisk. Jamen dog, kan I gøre det? Og så købe et eller andet skin måske. Det kunne være sindssygt nice. Men i dag, der skal vi simpelthen ind og spille One Shot Game Mode. Og det bliver selvfølgelig interessant. Fordi at, for det første, så er det squad. Og jeg har ingen venner. Så ja, jeg skal ind alene. Og det er pisse fedt. Det er jo skideskægt. Fordi at så skal jeg alene op mod fire andre. Potentielt mere, hvis der kommer third parties. Men ellers, så er jeg alene. Og så er der kun sniper, og der bliver one-hitted. Så det er alt det værste for mig. Der er ingen fly. Der er ingen gode våben. Der er kun sniper. Lortevåben. Og så er vi op mod fire styks, i stedet for kun en. Jeg kan godt håndtere en. Jeg kan måske håndtere to. Fire, måske ikke lige særlig nemt. Så vi skal simpelthen afsted lige her om 5 sekunder. Og det bliver jo selvfølgelig et helvede for mig. Men det er okay. Det er okay. Lad os se, om vi kan komme levende ud af det her. Hvor mange jordskæl er der nu? Jeg tror, at vi er oppe på 18 eller et eller andet. Det er helt vildt. Og nogle af dem, jeg synes, nogle af dem, de bliver længere. Som om, at hele jorden, den faktisk falder sammen. Det kan godt være mig, der bare tænker, at de bliver længere. Men jeg synes altså, de udvider sig en lille bitte smule. Eller ikke udvider sig, men bliver længere. Længden. Ja, okay, whatever. Nu kommer vi snart ind på noget andet. Okay. Yes. Vi skal lande et eller andet sted, hvor der er ekstremt sikkert for mig. Fordi at, jeg ender jo bare med at dø. Så det er jo ikke godt. Er der nogen, der nogensinde lander her? Det tror jeg nemlig ikke. Jeg tror ikke, der er nogen, der lander her ved det gamle rocket-haløjse sted. Så det kan jo godt være, at vi lige kan få det her sted for os selv. Sådan der. Vi har en no-scope rifle. Og hvis jeg skulle have en rifle, så var det i hvert fald den. Fordi det er den, jeg måske kan ramme med. Okay. Der er mennesker i nærheden. Hvad sker der, mand? Okay. Lad os løbe ned ad trapperne. Der er mennesker i nærheden af mig. Hvorfor? Jeg gider ikke. Okay. Vi skal lige ro på. Vi bliver one-shotted, det skal vi huske. Der er ikke noget, der kan redde os her. Så det er jo selvfølgelig lige lidt smule træls, tænker jeg. Men det er jo selvfølgelig sådan, som det er. Vi har Rift i tilfælde af, at vi bliver bange. Men selv en Rift, den kan ikke rigtig redde os, kan den? Det tænker jeg ikke, den kan, fordi at, vi bliver stadig one-shotted. Og bliver vi one-shotted, så er vi døde. Får vi et kill til? Oh, okay, en busk. Den er god. Den er rigtig god i den her game mode. Fordi så bliver du ikke one-shotted. Det er jo et nyt buff. Okay, til gengæld så er du rimelig tydelig. En gående busk, det er måske ikke lige det mest camouflage. Lad os bare sige det på den måde. Okay, lad os løbe op ad trapperne, og så lad os se, om vi kan få et kill, så vi kan få måske noget shield. Så kan det jo være, at vi også kan overleve. Kan vi ikke hoppe op på de her sten? Hop op på sten, yes, og så op. Skide godt. Alright. Okay, lad os finde nogen. Hvor er de der mennesker, der konstant skyder? Nu lige vi gør sådan her. Hvor er de henne? Åh, den busk, den er så irriterende. Kan man ikke få en eller anden indstilling, der gør, at man kan slå den endnu mere fra? Okay, der er nogen dernede. På et surfboard. Nej, det er is. Okay. Lad os se, om vi kan snige os lidt tættere på. Bare lige lidt tættere på. Så kan det jo være, at vi kan få øje på nogle af dem. De er i kamp, eller hvad? Er der nogen af dem i kamp? Okay. Jamen, det er jo så lidt noget andet, det der. Okay, lad os se, om vi kan snige os op. Hvis vi kan, så vil det være super. Hvis ikke vi kan og bliver busted, så er vi måske i problemer. Det ved man jo ikke. Okay. Wow.
Okay, jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Men sådan er det jo. Kan jeg ikke lige stå helt vildt stille? Nej, vi får ikke shield mere. Dammit. Okay, jeg er blevet set. Jeg var ikke blevet set. Goddammit. Jeg var ikke blevet set. Jeg var ikke blevet set. Nej. Nej, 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 nej. Okay, okay. Nu reloader vi lige herom ved træet. Og så sørger vi for, at han ikke får os ramt. Goddammit, det var så tæt på. Okay. Hey! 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 Okay, det var ikke okay, det der. Det var overhovedet ikke okay. Det var... Okay, jeg er lort. Jeg er lort, jeg ved det godt. Jeg ved godt, jeg er lort. Jeg ved det godt. Okay, lad os tage lige... Vi tager lige en til. Det var ikke godt, det der. Det var overhovedet ikke godt. Lad os lige tage en til. Det går overhovedet ikke. Nu har vi et hæbekor. Vi har det hæbekor. Så nu vinder vi. Det går meget bedre den her gang. Det går så meget bedre. Vi cutter til, når vi er in-game. Der lover jeg for... Oh, den her gang, så lover jeg, at vi får dem. Vi får dem alle sammen. Alle sammen. Hver eneste af dem. Vi skal have en busk. Og vi skal have en masse no-scope snipers. Fordi alt det der scope der, det kan ikke. Det går ikke. Det går overhovedet ikke. Så vi skal jo lige... Vi skal lige have... Over et bord, det kunne også godt være godt. Det kunne være sindssygt godt. Okay, lad os få en masse no-scope rifles. Og så skal vi lige på det der bord. Og en blå en, endnu bedre. Ja, ja. En bounce pad. Hvorfor er de med i det her game mode? Okay, whatever. Nej, det er ikke det, vi skal bruge. Det er overhovedet ikke det, vi skal bruge. Okay, whatever. Kan vi finde nogle scrubs her? Det var lige det. Der var nogen lige der. Okay. Der er low gravity, det havde jeg fuldstændig glemt. Der er en busk. Han skal dø. Hvis bare jeg kunne ramme, altså. Okay. Er det det, vi gør? Nej, jeg kan ikke sådan noget med sigtekort. Det går overhovedet ikke. Okay, der er også en der. Der er også en oppe i huset. Alrighty. Goddammit. Okay. Okay. Nå ja, det er squats, vi spiller, det rigtigt. Okay. Okay, vi fik den ene. Vi har kun et skud, folkens. Det er ikke så godt. Okay, det er fint. Det er selvfølgelig helt okay. Hey. Så skal du ikke komme nær og tro, du er noget, hva'? Nej. Det skal du ikke tro. Det kan du faktisk godt glemme alt om. Goddammit. Okay. Jeg er lort. Jeg ved det godt. Jeg ved. Okay. Ved hvad? Chaos. Melsen. Jeg havde glemt, at det er squats, det her. Jeg havde glemt, at jeg er alene i den her verden. Og at det er squats. Hvorfor er det ikke solo? Helt ærligt, mand. Ej, altså. Whatever. Tusind tak fordi I er med. Jeg håber selvfølgelig, at I nød den her video. Kunne I godt lide den her video, så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken, join min Discord-server, og eventuelt brug min supporter credit code i itemshoppen. Mangler du noget battle pass, fyr dem der. Mangler du det her skin, jeg har den mandlige version af den, for det er meget federe. Så køb det skin der. Kan du godt lide robotter, så køb det skin der. Altså, der er masser at byde på. Ellers så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.